Ja. Hej! Hej, og velkommen til Sex og Viden. Vores navne er Emma, Og Nasja. vi har et projekt om sex og viden, og det er ligesom vores hjemmeside, så I kan stille alle mulige spørgsmål der til os. Uanset om de er pinlige eller sådan. Ja, hvad hedder vores telefonnummer står udenfor. Heroppe, tror jeg. Det står oppe i hjørnet, og hvis det er, kan vi lige nævne det igen. Jeg kan lige finde det. Ej, det er bare klart det der. Og I kan også skrive til os, hvis det er. Bare skriv som sms eller ring. Sms kan I gøre hele tiden, og ringe til mellem 13 til 17. Ja. Ja. Og ellers kan I bare skrive, hvis der er noget, I gerne vil vide noget om, så skal vi nok research det for jer og svare på det. Hvis det ikke er noget, vi allerede ved, så vi ved rigtig meget, så vi er rigtig kloge. Skal vi finde det nu? Men altså, så kan vi også sådan, altså hvis I nu for eksempel ikke tør gå over til jeres forældre og sådan snakke om det, kan I også snakke med os sådan over at skrive det eller sådan noget, ikke? Vi leger lige brevkasse, så I kan bare skrive, eller hvis der er et eller andet, for eksempel, altså enten hvis der er et eller andet, I ikke ved, hvad I skal gøre, skal vi nok prøve at sådan hjælpe jer, så godt vi kan. Vi er selv som teenagepiger, så vi ved nok en del om det. Ja. Siger det? Kan I sige det? Jo. Ellers hvis der er et eller andet måske emne, I for eksempel måske gerne vil vide noget mere om klamydia, så kan I for eksempel skrive det, så skal vi nok prøve at lave en video med. Ja, så kan vi bare svare på det også. Jeps. Jeg skal lige vel finde nummeret. Nej. Og nummeret der? Nummeret det er 42 72 49 03. I kan skrive eller ringe til os. Det der nummer. Som sagt. Og Mark, det er vores rigtig gode ven, som lige holder telefon for os, men ja, vi skal nok Men vi også til at svare og sådan Ja. noget på det. Ja. Men det var, hvad vi vil sige nu, and I hope you enjoy the hjemmeside. Ja.